Skaterkulturen udspringer fra surferkulturen i USA, Californien. Kulturen er som de fleste ungdomskulturer startet som en provokation, men efterhånden blevet mere og mere tolerant. Nu om dage er kulturen så omfattende, at der er blevet lavet baner, hvor det er lovligt at skate. Men alligevel er der mange, der foretrækker de ulovlige steder, som kan være trapper, gelænder eller andet rundt omkring i byerne. De artefakter, der indgår, er der kun ét: skateboardet. Mange skater ser ikke løbehjul eller skøjter som rigtige skater. Det er skateboardet, der er dominerende. Mange skater bruger også graffiti til at udtrykke sig eller til at pynte deres spots. Tidligere var deres menneskesyn meget oprørsk, men i dag har det udviklet sig til at samles om en interesse og har et sammenhold om det. Udesynet har ligesom deres eget syn ændret sig. Udesynet er blevet mere tolerant omkring kulturen, så der er oprettet parker og andre steder til skaterne. Men omvendt er der også blevet mere ops på, at man ikke må skate på de fleste offentlige steder. Kun til besvær, kigger ned i jorden eller ser den anden vej. Ignorerer bare en bid og kaster sten af en vej. Det må være i hans barndom, at noget galt. Så får ham til at tage sig, så sagde det til normalt. Alle terrorister skyder på demokrati. Vi må gøre noget hvad, ja vi må gøre det forbi. Bekendt, de holder sig nu med installere politi. Vi vil købe til stål og skyde, og vi giver dem alle bil. Vores morgenfede snøvler ikke plads til energi. Kontrol er meget, meget, meget mere politi. Og jeg er aktivist, tror jeg de fleste vil sige. Tænker lykkelig anarkist, hvor dum kan man blive? Giv dem dog en ø om ved Grønland et sted. Så vil de fryse ihjel, god idé, så får vi fred. Og nu vi er i gang, så send de arbejdsløse med. Jeg blækker, ja, jeg kunne nemt blive bedre ved. Danmark er i forvejen med mange ting i Borgens land. I vores Fort Europa